Vadehavets landskab. En himmel så høj og en fjern horisont hele vejen rundt. Diger værner mod havet og løfter en op fra det flade land. En hurtig bevægelse understreger horisontens rette linje. Vinden har frit løb, uanset fra hvor den kommer. Vinden skaber bevægelse og giver liv til den fjerneste horisont. Marsk og vadehav er fuglenes verden. De mestrer luften og vinden. Menneskene forsøger at gøre dem noget af kunsten efter. Mens folk og folks huse altid har søgt læ for vind og storm, har de gamle vindmøller rejst sig højt i landskabet. Jo højere mølle, desto mere kunne den producere, og jo mere blev den knejsende maskine af vinger, tandhjul og kværne til et markant element i landskabet. Det flade vadehavslandskab havde endelig fået sin tredje dimension. Indtil de mange gamle møller blev trængt tilbage, samtidig med at nye opfindelser har taget over. Valsemøllen i Esbjerg forsyner det kvarte Danmark med mel, og slanke, høje nye møller laver en større og større del af elektriciteten, også til alt andet end melproduktion. Rester af møller og gamle kort afslører, at der har været mange både vand- og vindmøller i vadehavslandskabet. Den ældste var Kongens Mølle i Ribe, nævnt i et dokument fra 1255. Den lå i den vestligste af Ribe Ås 3 forgreninger gennem Ribe by. En stormflod ødelagde møllen i 1696. Ribe Ydermølle blev etableret ved Ribes østligste åløb ved Nørreport i 1526. Møllen kan stadig opleves med 2 imponerende underfaldshjul. Møllernes historie startede med vandmøllerne, hvor vandhjulet drives af vand, og udviklingen fortsatte med vindmøllerne, hvor vind og vinger driver et hathjul med gearhjul, der driver kværnen. I det danske vadehavslandskab er der bevaret 3 traditionelle vindmøller. På Fanø Sønderho, i Højer og på Mandø. Nu kører den helt gelinde. Mandø Mølle er øens højeste bygning. Okay. Før Mandøboerne fik deres egen mølle, skulle de køre med deres korn 8 km over havbunden og 12 km på fastlandet til Skalleby Mølle øst for Ribe. Der var mølletvang. Og afhængig af vinden, så sætter vi et vindbræt på, eller begge vindbrædder på hver vinge. Eller hvis vinden er meget svag, sætter vi også møllesejler. Landfogeden på Mandø havde i 1776 bedt kongen om lov til at opføre en liden vejrmølle her på øen. Ejeren af møllen, greven på Schackenborg, havde sat sig imod og truede med høje afgifter, om man opgav. Ja, det er godt der. Det er godt nok. Efter 50 års kamp og venten opførtes en lille stubmølle, som i 1830 blev erstattet af den nuværende jordhollænder. Mandø Mølle var i brug som kornmølle indtil 2. verdenskrig, hvorefter den forfaldt. Flere års indsamling af midler muliggjorde en omfattende restaurering, og i 2008 stod møllen fuldt funktionsdygtig. Vinden falder nu. Der er ingen vind nu. Hvad det kan. Hold! Ja, nu kører jeg lort. Det er måske godt vind. Jamen så... Ja, noget med 60 omgange. Hold nu 15 omdrejninger i minuttet. Ja. Prøv at bremse ned i kald. Prøv at se, om du kan styre den nu. Så er der en kontravægt på, som hiver den ned, og så strammer den bremsbakker rundt om
ekstra hjul op, så det skal gøres lidt forsigtigt, så kommer den. Hold på! Godt, du er en kærlighed! Du beholder certifikat! Vi har fundet ud af, at det blæser for meget. Vi skal have mindre trækkraft på vingerne. En af måderne, det er at rebe sejlet på samme måde, som når man har sejlskib. Og så skal man helst, når det skal rigtigt, gøre det diametralt modsat, for at kan få et skævt træk på vingerne. For skævt pres på akslen. Ja. Så kører vi. Vi havde et medlem af mølleudvalget, der hed Hartvig Bundesen. Og han kunne jo, når vi holdt møde i mølleudvalget, fortælle noget om møllen. Så tænkte jeg, jamen her er altså chancen at få historien om møllen skrevet ned, mens han kan være med. Og da jeg er pensioneret arkitekt, så synes jeg, det er jo lige et job for mig. Den underste del hedder undermølle. Den næste del, det bliver området her, det hedder kværnloft. Næste lag, det ligger lige under møllehatten. Det kaldes stjernehjulloft. Og alle øverst oppe hatloft. En gammel talemåde siger, at enhver mølle før eller siden kræver et dødsoffer. Den 24. maj 1889 blev en 12-årig dreng Peder ramt i hovedet af en møllevinge. Ribe Stiftstidende skriver, at Peder Hans Thomsen natten efter afgik ved døden. En af møllerens egne sønner, Hartvig, var mere heldig. Han var kravlet op på en møllevinge lige da møllen var sat i gang. Han klamrede sig til vingen en hel omgang rundt, inden hans far fik bremset møllen ned. Så det er lige noget, der er stadigvæk, vi skal have styr om, og det skal vi nok få. Højer Mølle fra 1857 har været en af Nordeuropas højeste og mest imponerende gallerihollandemøller. Men i 1975 havde den overlevet sig selv. Indtil den igen står imponerende som museumsmølle sammen med møllegård og have. Efter en vellykket restaurering har møllen genfundet fordums storhed og er fuldt funktionsdygtig. Ligesom Mandø Mølle krøjes Højer Mølle manuelt med svans, hvilket med hattens høje vægt er et meget tungt job. Foruden kælder og undermøllen har møllen hele 5 lofter. Broloftet, kværnloftet, stjernehjulsloftet, lorisloftet og hatloftet. Hatten her, den ligger løs på hele det her anlæg her. Så kan hele hatten, den kan krøjes helt i rundt. Og den ligger løs, og den vejer 18 tons. Hvis vinden svigter, selv her ved Vadehavet, må man vente. Ikke en eneste kværn kan kobles til. Højer Mølle, den har en stor valser, og så har den 4 kværne. Og det er den her, og den der, og så er der en derovre, og så en helt over bag. Og så har den en elevator, hvor den kører korn op med. Mølleren havde en standsmæssig bolig. Hvis møllersvenden ikke kunne komme til at male korn, kunne han passe haven. Pludselig er vinden der, og den skal bruges, mens den er der. Møllen i Højer hørte til de fyrstelige domæner og blev forpagtet på livstid. Det vil sige, at den møller, som havde retten til at bruge møllen, havde betalt en årlig afgift til fyrsten. Fyrsten derimod, han tvang sine undersåtter i sine domæner til at kun måtte søge Højer Mølle, når de skulle have malet deres mel.
Vilkårene for at drive mølleri her i Tøndermarsken, de har været anderledes end andre steder i Danmark. Det er sådan, at man i 1600- og 1700-tallet inddigede her syd for Højer. Og i forbindelse med de inddigninger, der tildelte man kogene nogle særlige privilegier, en såkaldt oktrøjer. Det er derfor, man kalder kogene for oktroyerede koge. Sådan en oktroj, den kunne blandt andet betyde, at der var frit mølleri i en kog. Og det var for eksempel tilfældet i Gammel Frederikskog i 1692, hvor interessenterne her fik fri næring blandt andet. Det vil sige, at de kunne opstille vindmøller, som de havde lyst, og så bruge dem for eksempel til at male mel med. Dermed var der jo ydet skarp konkurrence til mølleren i Højer. En senere møller i Højer løste problemet ved at købe en af konkurrenterne og rive møllen ned. Her ser vi bjælken fra Nørre Mølle nede i Frederikskogen, som Emil Roll han tog med sig, da han rev Nørre Mølle ned, for at bruge den i Højer Mølle, som han byggede i 1857. Og så kan der pakkes ned for vinteren. Sønderho Mølle på Fanø blev opført i 1895, efter at den tidligere mølle var brændt ned. Her er møllen stadig ny, sammen med møllegården. Den tidligere mølle var en stubmølle fra 1770, som her ses på et foto fra 1890, og her på et matrikelkort fra 1820. Sønderho Mølle er i stand til automatisk at dreje hatten med vingerne, krøje sig op mod vinden med selvkrøjer og selvsvikker. Når vi taler mølle på Fanø, så er det meget tæt forbundet med natur og hav. Fordi landbruget herovre har jo været fyldt med sand på markerne. Og man havde en møllepligt over i Ribe i enevældens dage, altså op til ca. 1700. Og der sker der det, at der kommer en stormflod, og den stormflod der sørger for, at møllen derovre går i stykker. Og så står man der. Så har man en mølle i Nordby, og der må Sønderho-borgerne så ty til. Og det gør de også. Men man vil jo gerne have sin egen, og man har bare ikke penge til det. Så kommer der en præst ind, der faktisk har så mange penge, så han er i stand til at bygge en mølle. Og det gør han så. Men det giver nogle problemer, fordi Sønderho-boerne, de er lidt trætte af præsten, fordi han tager en hård tine af fiskeriet, og så tager han også godt ved her, da han får bygget møllen, og så kommer der en hel masse slagsmål, som kommer fra retten, hvor han anklager dem for ikke at benytte møllen, og de sejler i stedet for til Nordby. Møllen i dag er et langt stykke af vejen, så er det et omdrejningspunkt for lokalsamfundet herovre. Det er byens vartegn, og den har jo vi passet på i en bevaringsforening siden 1928. Sønderhoningerne gik da sammen om en renovering i fonden Gammel Sønderho. Og 2 år efter var man klar til at synge møllens egen sang